der er ikke nogen is til ham. Hvad vil du have? Du skal have en drink. Det kan vel arrangeres, Jens. Se om der er nogen tonics. Det er altså ikke... Der er vodka. Vodka med et eller andet i. Skal jeg gjøre en drink til Jens? Jeg gjør det. Jeg gjør en drink til Jens. Jeg er sikker på, at han kan tåle det. Jeg er sikker på, at han kan tåle det. Nej, det ved jeg ikke. Det kunne i hvert fald gå. Hvad så, Jens? Oh, ser fandme godt ud i dag. Jens, skal du have lidt mere? Spørgsmålet er, at det er juice eller andet. Det er også noget helt lækkert. Han er frank fyr. Prøv at se 1 kilo. Ej, se en pole dag, mand. Prøv at se den lørdbush. Den skal nulles. Den skal pilles. Som en klit. Faktisk, det er Burt Reynolds, vi har på guitar der. Heavy Bird. Vi lavede nede på Stengade en gang, spillede vi sådan et, hvor vi alle sammen havde Pamela Andersen noget badetøj på. Ej, der har jeg sgu aldrig været med. Og det var jo sådan, vi var så ubehagelige alt, ikke? Og vi var og så havde vi vi havde Pamela Andersen tøj på, og så var vi så Diana alle sammen, ikke? Der var lækker Diana, og så... Heavy Diana, og dumme Diana, og... Tonser Diana. Og vi var jo max stive, og... Det var stort. Endnu en gang. Det var jeg bare ikke. Du var aldrig stive. Du var ninja, der var helt rolig. Og de andre, de var bare så pinlige. Det er helt sikkert, det er Jens, det er jo dig, der er lidt sjovt. Ja. Vil du opføre dig så eksemplar? Ja. Nej, hvad skal jeg holde følge med hjertet? Skal jeg holde følge med hjertet? Så det ikke klumper så rum i toilettet. Et lille sød, uskyldig ung fyr, der ikke har skidt med det at gøre. Ja, se lidt travme. Hej. Det er lige præcis det, jeg er, Jens. Yes. Ja, vi ordner det efter koncerten. Nu! Er du mørbanket, eller skal du op og mørbanke? Jeg er møbelbanket. Jo, men Det er så godt. Sidste strofe, så flår jeg det der gear, det er bare ned i kassen, og jeg kan kukke. Så skal vi til København. Det ligger helt stramt. Fremtid. Heller ikke, hvis jeg giver dig...
en 10'er eller en 20'er? Eller? Jeg kan godt tage den, for den ikke i så tager den. Hvad var banker kun for dig. Hvad så, Mike? Jeg kan føre mig også, Mike. Jeg kan ikke føre. Hvad er det? Jamen, jamen. Mine baller banker kun for dig. Har du set? Absolut ikke, Jens. Hvad? Hørte du på valentinsdag, ikke? Så Henning, der var nogen, der har sat et 2x1,5 meter stort kærestebørn fra Holden, ikke? Fra Lincoln, så han sagde vindue. Han er bare så ombejlet, ham hen. Han er også vores sex-symbol. Der er det. Han er delet, der ligesom hænger ud over de der... Iltmasken! Har du problemer med øjne, så prøv iltmasken. Jeg skal nok få dig i aften på scenen, Jens. Ja. Du skal have hård analsex i aften. Manden er fuldstændig idiot. Er det ikke rigtigt, Jens? Jo. Nej. Så må du altså ikke sige, at man tils. Hey. Tjek lige, jeg kan noget mere, Svend. Thank you.
Vi er sekser med mig! Så synger vi alle sammen. Vi er vant til en kraftig matte. We'll be right back.
ja, ja, ja. Det er sgu da vores alle sammens sexybole Hennings tur til at spille ud. Thank you.
hvis du ikke så er det ikke lidt værd. Så hvis du mangler penge og vil prøve noget sjovt, så kom tilbage og vælse dig højt slet lidt med hånd. We'll be right back.
smerte. Fordi jeg har håbet, sådan er det. Yeah.
var så stærke. Hun løfter tunge til, og så mærke. Se, det er jo seriøst, Fischer Fritte Erik. Hvad så er det her? Jeg ved to ting om hende, som I garanteret ikke ved. Vil I vide, hvad det er? Vil I vide, hvad det er? Udmærket. Den første ting, det er... Han er mega homo! Han tænder på tis. Man kan få hende til at bolle en dame. Vi ved det. Man fylder fisen med lort! Men du er fyret. Narko er for folk, der vil dyre køn. Sport er jo menneske, vi styrer det. Og det er fordi M.A.O. M.A.O. Får jo holdet med fra to køreturer. Der faktisk skulder ender. Det er en ting, det intet kender. Dopingen, den gav os glad. Vi bliver aldrig mere flad. Vil du vinde, må du skyde. Sådan er det. Gud er sej og fjerde! Okay, det nye
det er lige på. Og vi skal bare
fødselsdag og enkelte. Han løfter glasset op, ja vi vil knæ.
Hitler by Titans. Thank you.
Hør det. Han er ikke en breakdancer. Han er en vildere en breakdancer. Hvad siger du, lækker Jens? Nam. Jeg kan se, du har et problem. Jeg kan hjælpe dig med et problem. Så slapper vi helt af. Nam. Ved du hvad, du har et problem. Ja, det har du også, hvis du stopper lige lidt. Du skal slappe af. Ikke være. Han er fuldstændig på piller, mand. Han har drukket natpotten. Au. Jeg har dig. Hey Jens. Nej, samle dig. Jeg har ham. Så er kampen. Er der lyd på? Vi er på vej mod København. Er der lyd på, Morten? Det må man sige ja til. Fint nok. Det her, det er Morten. Nu kommer Jens bagfra. Han er verdens bedste kameramand. Ham der, Jens, bliver filmet på ham en gang. Jeg giver fem. Ham Jens, det er ikke. Han har drukket natpotten for vildt. Er du med? Har du fat, Morten? Han kan lide. Morten, prøv at komme her. Jeg troede rent faktisk, at Jens han ville give mig en rigtig olfert. Jens! Jens! Hvad? Jeg er klar. Hvor var det? Nej, jeg er ikke sikker. Nej, jeg er ikke sikker. Nej, jeg er ikke sikker. Kan I hygge jer? Tak for kampen. I lige måde. Det er så storken, der skal tage os hjem. Er det godt der? Nej. Hvad du her tilbage? Der er ikke nogen penge, jeg kan betale med en bud. Så er der noget. Det er nogle kreditter her. Altså, hvor mange zoner er der? Hvor mange zoner er der for København? 1000. Det er Henning, der er 1000 zoner til København. 1000 zoner? Det er frem med det store klippekort. Jeg kan ikke stoppe den bus. Klokken! Jeg vil gerne til København. Oh ja. Hvornår er det? Hvor vildt! Hva? Og således endte en aften endnu i morgen. Ja, Han er fyret! Kugle ude lige. Storken? Ja. Hvis du spotter en tank, hvor man kan få et eller andet at spise. Så Munes, der er for vildt. Der er sgu da fuld måne. Nej, det ikke. Jeg har lige holdt. Han bliver virkelig glad. Jeg er mega sult. Hvorfor kunne
Hvorfor har de ikke nogen kælling? Hvorfor har de ikke mine kælling, de havde med til at gøre? Ja, så havde det været en del mere interessant, ikke? Nej, bare jeg siger, hvis vi havde altså, kæft, hun havde bare langt over. Hvor fedt på film, de der drenge, der... Nej, det er svært, det er svært. Du fyrer som filmmand, altså. Der var mega homo kose dansk der, ikke? Morten, han er fyrer som trommeslager. Jeg er helt sikker, han er mega fyrer der, ikke? Altså, nu samt det trommer, der hører sådan flere som Morten Mugler. Wow. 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 Der var nogen, der brugte ordet multitalent. Multitalent. Faktisk, jeg er ikke multitalent, jeg er maxitalent. Okay, jeg er maxi. Multitalent. Jeg er bare god til alt. Jeg kan alting. Ja, jeg kan alt i hele verden. Ja, jeg kan alt i hele verden. Vil du høre ligningen? Hey, hey, hey. Jeg er stor ringet i dag, ikke? Se med jer. Sådan er det, altså, så meget kog. Nu klokken, den er... klokken, den er 1:30. Og vi er på vej hjem. Det er fandme dejligt. Ham der, han er kun nu på hård dag. 6x9. Hi honey, wanna make love. Wanna make love, honey. Men fucking fucking big time. Yes, men fucking fucking. Fucking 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 fucking. Nej, Michael, du gør det så fint. Ham der. Det var det, jeg lort. Vi tog af hård dag 6. Det er det. Det er det, vi skal have. Senere på nier. Det skal vi have senere. Ja. Vil du være nier, baby? Så bare... Hold lige at høre. Jeg har læst den artikel der om fanforeningen der med jeres, hvad hedder det, Tilborg. Ja, ja. Jeg tror, at Brøndby tager sønt. Det er en meget fed måde. Jeg tror bare, at jeg skal... Ja, ja, ja. Tænder på det. Det viser bare, at manden han er dybt idiot. Ja. Ej, bro! Jamen, er det ikke altså en dybe idioter? Hvilken dag? Ej, ja, det er gårdglasset. Ikke? Vi skal have gårdglasset med på... Gårdglasset er nu blevet fyldt med Sperm 1. Sperm 1 er relativt dårligt, altså. Vi skal have en rummiddag spørg Rome. Ja, fordi jeg har det der mælkeallergi. Jeg laver hære og drøb. Det er sådan mælkeallergi. Drik mere med. Jeg laver i hvert fald hære og drøb. Jeg har ikke set den der annonce, der hænger oppe i Otokanen. Det er der, at polen skal muligvis undersøge sin. Så du skal... Det er sådan noget... Hvor kommer du hjemme? Den hænger oppe på siden af køleskabet. Der står sådan noget... Han er god. Sikkert næste gang. Ja, det er det, vi er interesseret os. Ja. Ja. Det er nede i den gode ting. Du sidder med en døde kollega. Ja. Det er 1 og 2.
Den her lille kasse er fyldt med fede ting. Det må man sige.